Han havde hånd på den endda. Det er fandme godt kommet noget, det der Philip faktisk. Den har gået ind. Hold nu kæft, en idiot. Nu er han ikke med i semifinalen, fordi han vælger at klappe af dommeren. Det er kraftedme dumt. Ja, en kæmpe fejl. Kom nu, Buonanotte. Kom nu, seriøst. Ja, tak. Garnachos, mand. Han gør det. Hvad fuck? Nej. Hold nu kæft, mand. Ja. Hvor er det fucking vigtigt, mand. Hvor er det vildt, at han kan være vores bedste winger. Altså Pedro Neto. Garnacho. Ja. Hvorfor ikke? Vi tager det. Vi er inde i semifinalen. Jeg aner ikke engang, hvilket hold der er tilbage. Skriv lige i kommentaren, hvem vi møder i semifinalen.